centret med sin mor og søster. Der løb en lige herude. Hvornår det er? Skyd ham. Fucking Uber ringe, mand. Ej, jeg er Don Diego her, boys. Jeg er på vej. Der er flere. Okay, så. Der er flere. Ja, jeg ser en. Så jeg har ikke fundet et våben endnu. Han løber væk. Ram. Jeg løber rundt med en stegepande. Han er knocked. Fuck er den Boys, sidste. har I våben? Ja. Jeg løber rundt med en UMP. Wow. Hvad siger du wow til? I cannot hit. Han er en M24. Jeg kan ikke se ham. Lige ud i kanten, og så satte han så bag et træ. Hvad fuck er det, der sker derhen, mand? Kommer Øj, noget fra der siden. kommer nogen i kørende der. Jeg knockede en. Nok den anden. Only once. Har I set den der Sideman Split of Steel? Der er en hernede bag ved det træ. Hvem er det, der skyder uden silencer? Det er crazy. Han er ramt. Au. Jeg sidder overhovedet ikke i cover her. Jeg er nødt til at ligge under hele. Det er også. Satan. Ej, han plukker min hjelm i stykker, det fede svin. Det kan jeg sgu ikke lide. Den ene er ramt en gang. Den ene er knocked. Nice. Hvor er de henne? Kan du se det? Jeg ved ikke, hvor de andre er henne. Det er også. Jeg healer lige igen. Jeg ser ham. Nu har han plukket en anden. Var det dig, Sef? Ja. Der er nogen, der skyder efter os. Ja. Ja. Venstre. Han er ramt 2 gange. Og jeg er knocked. Er du nede? Kan jeg kaste en smoke shot? Ram min stegepande! Du ramte mig med smoke. Nå. Skal vi bare være herinde, eller hvad? Der Bare er bløje? motor pis. Det er jo virkelig pis. Ja. Nogen, der har sagt noget andet. På hovedet. Okay, Sef. Det var godt for din. Det ved jeg ikke engang. Nu vil du spise morgenmad, nu Okay, hvor stanser? De stanser op lige op på bakken. Fint dem. Han ligger under bilen. Yep, han blev dinget. Jeg neder dem. Se, lige nu kunne vi godt bruge den der motor igen. Ja, det er umuligt at ramme, jo. Den røg ikke langt nok på spil. Han må sgu da også ja, der er du. Har han knocket ham? Ja, han nok ham. Var der ikke mere end en? Jo, jeg tror der var mere end en. Han løb bare væk. Ja, det ved jeg sgu ikke.
Der er den en, der nakkede ham. Har du 8 times, når det? Nå, ja. Der er en nede ved airdroppet. Ja, det er det. Hvad laver han? Det er den loot. Ja, det var da godt nok røg. Der. 70 grader, der er et hold. Ja, jeg så ham. Hvor fuck er det? Den er en knocked. Er der ikke Fik en du inde i lige hovedet byen? til? Hvad fuck sker der? Hvorfor kan jeg ikke ramme? De ved ikke, hvor de kommer fra. Nej. Holy shit. Der er lige en, der har smoke. Hvad er det der? Er? Var der ikke flere dernede, eller hvad? Der var en i hvert fald. Hvad er det, der skyder der? Med silencer. Nej, der er en lige her. Au. Hvor er det henne? Han holder lige foran Ved dig. du? Kan du ikke pinge dem? Ja. Jeg er nede. Fuck, shit. Jeg blev Der er nogen headshotet. De to nede, vi to nede. Jeg knockede en. Ja. Fuck, den der bil, den er irriterende. Nej. Der bliver kastet nades. Jeg blev til husene. Er der ikke en, der kan kaste en smoke? Jeg har ikke. Han er død deroppe, Sjøn. Jeg har faktisk 3 åbenbart. Shit, kan du ikke tage mig? Der kommer en bil bagfra. Jeg er så færdig. Jeg bestemmer sig for at køre videre i hvert fald. Penge, der var han. Ja. Han pusher rundt. Jeg var der med en gang. Der er en knocked. Det var ham med RPG'en. Eller har de samme skin i hvert fald. Hvad sker der lige? Jeg kan ikke høre noget. Den er død. Er der ikke flere? Det tror jeg, der er. De har mange nades. Der kommer nogen lige foran mig ud fra solen af. Jeg ser dem. Har jeg ikke flere skud til Er han sniper? død? Okay. Jeg skal ned og Jeg tror, få det en var sniper-skud. Okay, der er os og 3 andre. Skipper er penget på den blå. Han tager sniper. Ja. Han skal løbe nu. Han er ude i zonen. Jeg ser det godt. Han er fucked. Hvor er han? Men pas på ham der derhenfra. Jeg ser ham herovre. Hvorhenne? Penge. Han er nede. Super. Han er omme bag det store træ der. Ja. Han har en teammate. Løber ude i zonen, ham deroppe. Ja. Ser du ham nogen steder? Ja. Winner. Kom og dans med mig, Ingen så. idé.